Jeg var engang en prinsesse. Prinsesse? Var det dig? Som forelskede. Var det mig svært? Nej, hun kunne slet ikke lade være. Så smuk og indtagende var prinsen, som ingen anden. Var han stærk og mandig? Høj og flot. Hans lige findes ikke i hele verden. Erklærede han sin kærlighed? Stjal han et kys?